chilierne her, ikke op? Ja. Ja, vi har jo så, jeg hedder Ralf, og det her det er Nikolaj. Og vi har fået den geniale idé, at vi skal da lige prøve at smage på nogle chilier. Der er nogle forskellige varianter her. Der er den stærkeste, som ligger på en 9'er. Så er der en lidt mindre stærk, som ligger på en 8'er. Så er der en, der hedder Fire Flame, som ligger på en 6'er. Og så er der en almindelig jalapenos. Men vi har snakket lidt om, at vi skal jo... Jeg skal jo have den, der er en 9'er. Og Frederik, han skal prøve en, der er en 8'er. Ja. Og hvad der sker derfra, det vides ikke rigtig helt endnu. Men jeg tænker, at det ikke er noget, der er så slemt, at det er bare noget, vi skal have tykket igennem, og så have sunket, så vi kan være sammen efterfølgende. Og der ikke sker alt muligt andet, det kan jeg ikke love. Men jeg vil starte med at skære den grønne ud her. Og så vil jeg lige tage indmaden, tænker jeg, lige for at vi ikke får alle mulige kerner. Ikke så lækkert. Ej, det tager bare lidt kerner ud her. Er det varmt? Er det det, der er stærkt? Tror du det? Nå, okay. Så lader vi være med at tænke mig ud. Og jeg deler den over en gang mere her, sådan at det er lidt nemmere. Og så Frederik. Nej, undskyld, ikke. Nikolaj, jeg vasker den og giver den til dig, og så vasker jeg min bagefter. Så må du ikke tygge nu. Du må bare lige have den i munden. Okay? Og jeg skyller den her og tygger godt. Ja. Og som sagt, så ligger min på en 9'er. Frederik ligger på en 8'er. Og jeg kan fortælle. Det er lidt stærk. Og du kunne også tænke dig, at du skal lige synge din først, før vi lige går så meget videre. Fordi lige nu, der er den lidt stærk. Jeg får det lidt varmt, må jeg sige. Og den er sådan lidt krasmagtig. Den er sådan lidt... Den varmer godt ind i munden. Hvad siger du, Nikolaj? Er den ikke stærk, synes du? Nej? Okay. Og jeg må sige, at jeg kan godt mærke min. Så hvad med dig? Kunne du godt tænke den der nu? Skal jeg? Skal jeg tage den? Vi er så igen her på program, der vil sådan set ikke kendes med Nikolaj mere, så jeg gider ikke. Ja. Skal jeg tage den der? Altså den der, skal du smage et lille stykke af den her? Ja, det er jo så en 9'er, som Nikolaj han prøver at få her, og jeg giver den her. Og jeg skal vel så prøve en grøn, eller hvad? Ja. Og jeg tykker, det er jo så en 8'er, og Nikolaj han bruger så en... Ja. Den kan man godt smage af lidt mildere. Lidt mildere i hvert fald, men det er ikke... Altså jeg har slet ikke nogen smagsløg mere, altså de er røget for længst. Den store? Den gule? Hvem skal have den? Hvem? Dig? Okay, skal vi dele den også? Okay, ja. Ja.
det er så lidt varmt, må jeg sige. Ja. Ja. Så vi har nu prøvet en 9 og en 8, og her der går så tydeligt ned i skalaen. Og den rammer lidt nu, den der den rammer. Og er meget stærk, men det er jo så, hvad det er. Vi prøver nu en 6'er, som vi så skærer ud i 2, som vi lige skal prøve at dele her. Jeg hænger af, at jeg ikke kan være så stærk. Så vi tager den her. Så. Er du klar? Har du sunket den anden? Kan du overhovedet ikke smage det her, eller hvad? Du sidder bare lige og griner af mig. Jeg spiser den her. Jeg spiser. Det er dig. Ja. Og jeg tager den her. Det er sådan en, der kan sådan en fireflamme. Og det er vigtigt, at man tykker godt på den. Har vi læst den? Og får man tykker den? Og jeg er meget forblødt over dig, Nikolaj. Jeg synes bare, kan sidde der og grine af mig. Og du slet ikke synes, det her det er stærkt. Vi har nu prøvet, når du synes, det er stærkt. Okay. Fordi den varmer godt. Det er lidt ligesom, jeg har meget svedige håndflader på mig. Og ja, vi tager så den sidste fireflamme. Vi har så fået mange chilier. Og vi skal så den her op først her. Og hvis du ikke snart siger et eller andet. Ja, vi deler den over midt på, så vi får lige meget, så vi ikke snyder nogen her. Har du sunket den næste? Ja tak. Vi skyller lige her. Og du får den her. Du siger stadig ikke noget. Jeg tager den anden. Og du tykker selvfølgelig lidt på den her. Det er sådan, at det sviger i øjnene, det kan jeg ikke lige forstå. Men det er lidt stærkt. Og hvad siger du, Nikolaj? Kan du også... ja, den er god. Mælk. Er det mælk nu, eller hvad? Jamen, nu kan vi lige sidde og brænde den. Er det nu? Bliver du så lige siddende her og fortæller mig, hvor stærkt det er? Fordi... Ej, den er stærk. Ej, den rammer altså den. Vi har nu spist.